Hej alle sammen. Husk lige at abonnere. Når I abonnerer, så husk lige at trykke på klokken. Der kommer cirka 5 videoer om ugen, eller mere. Det er ikke noget, jeg rigtig har planlagt. Men ja. Tryk lige på klokken, hvis I ser den her video. Der kommer nemlig sådan 5 videoer om ugen. Og det er ikke bare sådan nogle skraldevideoer, ligesom den her. Det her, det er bare lige for, hvis I gerne vil se en video på 1 sekund siden. Det har altid været min drøm. Men det har jeg aldrig kunnet, fordi det har jeg bare aldrig nået, fordi jeg skal noget meget vigtigt nogle dage. Men ja, husk lige at trykke på klokken endda. Og jeg er sikker på, at der er mange af jer, der har subscribet. Hvis I ikke har det, så gør det lige. Men ja, det var alt for den her video. Hej, godt nytår.